Det er også klart, når man har skrevet plus 200 kartoffelhilsener, så bliver man jo dygtig til det på sigt, ikke også? Men det er jo bare en kartoffel, de får, ikke? Ja, det er jo per definition mere end en kartoffel. Ja, fordi der er jo mere end bare en kartoffel her. Ja, der er lidt tus på, ikke? Lidt tus, synes jeg jo er en sjov formulering i den her sammenhæng, fordi at det er jo ikke bare tus, der tilfældigt er sat på. Det er tus, der er meget udførligt med stor præcision. Hvorfor du taler sådan der, Martin? Hvad fanden? Nå, men det er bare den der tone, du har. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke, hvor du henter. Måske som om du er ikke så meget dig selv, fordi nu har vi fået en fin dokumentarist på. Det er da klart, at kameraet ruller, så tænker jeg jo klart, så er det lidt showbiz for mig også. Altså jeg tænker jo 100 år senere. Når du kommer til at se det her, så begynder du at tænke, hvorfor lyder jeg så mærkeligt? Noget af det, vi gerne vil med det her, det er jo også, at folk kan mærke, at vi er reelle, vi er os selv. Vi har et ærligt produkt. Så er der lidt mismatch ved, at du påtager dig et eller andet særligt tone, facade, kan vi kalde det. Det er faktisk aldrig, du siger det. Men det stresser dig ikke lidt, at du har så udgifter nu, inden du har indtægter i dit firma? Ej, altså som sagt, det var et ret godt tilbud, og det kan ikke være nogen dårlig investering. Men hvad gav du for det? 5.000. Altså gav du 5.000 for det der? Men den skulle gerne være god. Vi skal jo ligesom have den her. Hvad fanden er det her? Nu sidder den jo, men jeg kan jo blive ved at skrue. Hvad plejer du at gøre, Fie, når du møder modstand? Hvad plejer jeg at gøre? Jeg plejer ligesom jeg synes, jeg har lidt stædighed i mig, så jeg plejer at være rimelig god til at blive ved, indtil jeg... Prøv at se, det var jo ikke nok, den her skal være her, ikke? Eller hvad? Altså, kan man bare sætte den... Står den fast, tror du? Kan jeg bare sætte den i? Hjælp mig lidt her, for fanden. Jamen, jeg aner det ikke, Fie. Ej, altså, jeg ved ikke. Altså, jeg har aldrig nogensinde... Du har sgu da alle mulige videoudstyr. Du må da have en lille smule... Falder den af, tror du? Eller kan jeg risikere det? Altså, den står jo. Right? Ja, lige nu. Du kan også bare slukke det der kamera, og så hjælpe mig i stedet for. Det føles faktisk sådan lidt provokerende, du bare sidder der. Sådan. Spørgsmålet er, om man skal lige tage et break, for jeg fornemmer Martin og hvad er det så det næste? Ud af den efter. Jeg synes det bare, at jeg gør det, du har bedt mig om. Hvis jeg hver gang, at du har fyldt fyld i, for eksempel, skal hen og anerkende dig, klap dig på skulderen, så bliver langt til vores målsætning på de 5.000. Det forstår jeg. Der er lang vej, og det tager noget tid. Men jeg synes også, at processen er vigtig. Hvorfor er I lige landet på 5.000? De 5.000, jamen det er jo... fordi vi har faktisk fået en investering. Nå, men det er da fedt nok for jer. Det er ret fedt, ja. Men med nogle betingelser, der ligesom er knyttet til den Vi kan solge 5.000. Det lyder som lidt mærkelig investering. Jamen, altså, man kan jo sige, hvis vi når 5.000 inden for et år, så er det også vores måde at vise på, at de her pengemænd, eller man kan sige, jeg tror på at stille spørgsmålet igen. Men altså, hvor meget sælger I øjeblikket så? Inden for de sidste 24 timer, så har vi jo i gennemsnit på 1. Der skal man også kigge på udviklingen. Vi havde jo 0 for 3 dage siden, så vi er gået fra 0 til 1. Hvad bliver det så ikke i morgen? Så bliver det måske 3, ikke også? Hvis jeg bare laver den rette linjes forskrift her. Men, det er jo helt klart i vækst, i hvert fald de sidste 3 dage her. Den skal i æsken. Det er den. Super. Du pakker den sammen. Og så... Jeg har været i gang i et par år, og har bare taget, hvad der er kommet af jobs, så jeg kunne tjene penge nok til at overleve. Og nu er jeg ved at være der, hvor jeg skal finde ud af, og jeg gerne vil finde ud af at sige, hvad er det, jeg kan, der er særligt. Og hvad kunne det være? Jeg skulle lave noget for kunstnere, fordi det er dem, jeg ligesom... Det er den baggrund, jeg selv kommer fra. Det er den, det er dem, jeg forstår og kender noget til, så hvis jeg kan hjælpe dem med at få brande og sælge andre kunstnere eller kunstneriske virksomheder, teater eller teatergrupper for eksempel, ikke? Men så blev jeg også hurtigt meget sådan, at kunstner det er også tit dem, der bare ikke har nogen penge og så videre. Nu har jeg samlet det her selv, mens du bare stod og gloede på mig. Det synes jeg, det var meget sejt gået. Der, den er meget god. Og så skal vi have koblet den en lang ledning, mand. Er det sådan en... Sådan en indgang har jeg jo ikke på min computer, for fanden. Det gik da så godt, Fie. Pis. Jeg ender se en teaterforestilling, en undergrundsteaterforestilling med en ung teatertruppe sammen med dig, og tænkte, det er da den teatergruppe, jeg skal lave en dokumentarfilm om. Så skrev jeg til dem, og nu har jeg fulgt dem
i et års tid med et kamera. De skal se et færdigklippet version af filmen og godkende den, og det skal ske den 25. marts i år. Og jeg er kun lige gået i gang med at klippe. Men du kan godt nå det. Det er virkelig presset. Så jeg virkelig skulle sidde og beregne på, okay, hvor meget skal jeg nå hver dag, og indtil den 25. marts, der er jeg nødt til at klippe flere timer på det projekt hver dag. Det er da flot, du har taget dig tid til at lave det her så. Det har jeg ikke lige tænkt over. Det er måske meget fint afbræk. Jeg skal også huske at holde pauser. Hvile en stjerne. Ja. Det ved du alt om, Michael. Nu tager de en slapper. Eller hvad? Jamen. Det med at holde nogle pauser, ikke også? Det har jeg også lært af dig. Ja. Vi har jo brug for pauser. Ja, en ting er pause, men ligesom det der med lige at få stoppet op og tænkt over tingene. Det er i hvert fald noget, du er god til, synes jeg. At tænke meget over tingene. Tak. Du har en bolle, er det fordi du bygger op til noget bøf, eller hvad? Så når du ikke svarer for eksempel på en besked, jeg har sendt til dig relateret til det her i 2 dage, så er det fordi, at du er for optaget af at tænke. Ja, så er det, jeg kommer i tvivl. Er det fordi, du spiller dum? Eller er det fordi, du ikke er klar over, at alt, hvad jeg gør, det gør jeg for, at du kan komme bedre sted hen. Men så kan du måske få pakket ind. Det der med, at jeg ved jo også godt, at vi kan ikke sende en gavepakning ud, som Dennis har lavet. Altså det niveau kan vi ikke komme ned på som virksomhed. Hvad med humor i virksomheden? Og udover humor, hvad har I så værdier i What the Kartoffel? Vil du starte, Dennis? What the Kartoffel, googler lige her. Vores værdier. Vi vil gøre det nemt og billigt for folk at sprede kærlighed og grin med en original, personlig gaveoplevelse. Vores værdisæt. Så kort kan det siges. Men altså, ellers i forhold til værdier, så synes jeg en ting, der er kendetegnende for vores værdier, så er det, at vi har mange værdier. Hvorfor bare vælge en værdi, når du kan vælge en hel portefølje af værdier? Spørgsmålet er, om vi skulle opdatere den her inden for vores hjemmeside, ikke sådan der bare står vores værdisæt. Vi har mange værdier, og vi har gode og korrekte værdier. Det er jo også i overensstemmelse med vores koncept, at vi har en blank kartoffel, folk selv fylder ud med nogle ord. Ja. Så er der en rød tråd der, ikke også? noget over på en kartoffel. Vi enabler dem. Ja. Spørgsmålet er, jeg skal gøre det der, for det er faktisk det er rimelig god til. Så. Det kan vi godt være bekendt. Sløjfen den plejer jeg faktisk også lige at give. Så kommer den der pose her, så den er beskyttet mod vind og vejr. Hvis du åbner, så putter jeg i. Lad os prøve igen. Åbne ordentligt. Måske det er faktisk bedre sådan der. Ja, er du klar? Så skal der bare skrives en postkode på. Så ryger den direkte frem til modtageren. Hvis alt. Sådan det skal være. Det er jo nogle gange ud af vores hænder. Vi afleverer den hos fragtmanden, og så er det op til fragtmanden, om den når frem til rette modtager. Alternativt så skulle vi jo køre rundt med pakkerne selv og aflevere dem ved dørene, ikke også? Og det gør vi nogle gange. Nu kan jeg mærke, at jeg bliver unaturlig igen. Men der bliver det som om, jeg bliver Martin 2.0, når jeg sidder her. Ja, hvis det er 2.0, så tænker jeg, at vi bliver på version 1. Og næsten alle sammen i gruppen skrev nogle meget, meget søde og meget rørende beskeder omkring, hvor bevæget de var blevet af bare de at se de her 20 sekunder. Men var der nogen, der ikke havde svaret? Og det du sagde? Helvede. Jamen, jeg synes bare, det lød som om du sagde, der var Jamen, der er en enkelt mand, der ikke har skrevet, men hun skriver sjældent. Så du tænker... Det ligger ikke. Det prøver at lade være at lægge noget i. Det var sindssygt godt for dem alle sammen. Det var sindssygt godt for dem alle sammen. Hvad er det, du har filmet på? Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Blackmagic Cinema Pocket 4K kamera. Det er da stort set det samme som det her. Ja, det er det. Du har lige det gang større. Ja. Du er god nok. Du gør det så godt, som du kan. Kom med feedback. Jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig syret at skulle lave lyd, mens du filmer. Det er sådan helt vildt... Det prøver vi. Måske siger de det ikke højt, men alle sætter pris på den mor, du er. Du er ikke helt tilfreds med det? Altså, jeg skal måske have en lille smule mere håb i min stemme. Det har du så bare hørt ud af mig. Men kan du så tale ind i, at det bliver bedre? Eller? Ja, men det gør det jo også, og det tænker jeg også lige før. Og hvordan siger man det? Alting føles nyt og ukendt lige nu. Men jeg lover dig, det bliver hverdag. Det, der er svært, er jo også, at man har brug for at høre det fra en eller anden.
en real life i virkeligheden. Ikke? Man har jo brug for, at ens kæreste eller ens mor eller ven eller et eller andet kommer og giver en et klap på skulderen eller sådan. Fordi man er så pisse alene med nogle ting. Altså, det er man bare. Det har været nogle frygtelig kedelige ting, de ting, jeg har lavet for kunder. Det meste del af det. Og det har været virkelig, virkelig sjovt at gå ud og lave noget, hvor jeg mødte de her mennesker, så både at følge dem langt, at lære en gruppe og hænge ud med en gruppe af 23-årige. Det var også meget givetigt. Og så har jeg lavet sådan en regel for mig selv, som jeg skrev ned i min dagbog på et tidspunkt, efter jeg gik i gang med det her, det var, at det sådan når livet bliver krise igen en gang, så er der nogle prioriteter, jeg ligesom skal huske for at komme ud af kriser. Og det er blandt andet sådan noget med, få noget ordentligt søvn, husk at holde fri og slappe af en gang imellem. Det kan man læse i mange selvhjælpsbøger, i forhold til at komme ud af depressioner osv. Men det slog mig, det her med at have mit eget projekt, som er noget, jeg beslutter, og jeg styrer, og jeg leder, og jeg bestemmer over. Altså det er alfa og omega for min egen ligesom, vitalitet og livsglæde generelt. Og så giver det bare virkelig meget mening, når jeg sådan har læst bøger om psykologi og så videre, hvor ligesom står, jamen altså, kreative personer, de har brug for det her. Kreative personer har brug for et eller andet at være kreative på en eller anden måde, ellers dør de bare indeni. Og bare lidt efter har jeg bare mærket. Så at bare på den ene konto har jeg været sindssygt glad for at lave det projekt. For det havde jeg glemt, eller ikke rigtig vidst, eller ikke rigtig mærket ordentligt faktisk. Fordi det der med at være en kreativ type, det kan hurtigt blive sådan noget titel, og så ikke så meget andet. Men det er i virkeligheden jo for nogle af os en virkelig livsafgørende, eller i hvert fald, ja. Jamen, eller mere sådan en omsorgs pep-talks-agtig i løbet af dagen. Eller sådan. Det der er, det er, at jeg tænker, at jeg vil rigtig gerne have sådan, at mødrene ligesom kan skrive ind fra starten, mit barn er så gammel, det er født der, bum, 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 og så skal appen ligesom kunne følge med i udviklingen. Så skal de der notifikationer med lyd på, skal ligesom komme på nogle tidspunkter af dagen, hvor det er estimeret, at barnet sover. Så det er en ting. Er det muligt ligesom at kunne kode, eller... Nej, men jeg tror måske også, jeg tror, det kan være, det er mig, der ikke har formuleret det klart nok, men... Ja. Nej, men det, ja. Helt okay. Jamen, det er jeg ked af. Og der gik det? Fie. Kan du slukke den der? Du er sparet på hesten igen. Skal jeg sige, hvad er det? Citron? Jamen altså... Hallo? Er du sikker på, at du vil trække citronen nu? Jamen, vi har da talt om, at jeg skal føle mig tilpas i det ja, også. Ja, og der tænker jeg bare, i stedet for at lukke ned, så kan vi jo sidde stille og roligt i klipperummet og så snakke om det. Ja, men min bekymring er, at så siger jeg citron, og så kører du videre. Ja. Har du så overhovedet respekteret det? Klipper du det så fra? Nej, men det synes jeg jo, vi skal tage stilling til, når vi sidder og ser det endelige. Ikke? Men er der så et vi der? Der er der et slags altså jeg lytter der. Så jeg ved ikke, om det er nu, du skal sige citron. Hvad gør du så nu? Prøver du så bare en anden, eller hvad? Der må der være flere derude. Kan jeg få lov lige at... Jamen, det tog jo kun 50 minutter så. Mangler så faktisk lige at få skrevet en kode på. Ja. Men hvorfor kan Altså, jeg er glad for, at du siger kun, hvis det ikke var fordi, at jeg kunne mærke en vis ironisk distance i toneleje. Jeg har haft som fælles udviklingspunkt faktisk alt, hvad der hedder sarkasme. For det er aflivet 100%. Fordi man så let kan komme i tvivl. Og der er vi noget større, der er et bedre sted hen, synes jeg. Og der kan mærke, der går nok lige lidt tid, før vi finder hinanden i det. For det er meget den der sarkastiske. Det er nemlig. Det bryder vi os ikke om. Nej. Det er ikke en af vores værdier i hvert fald, det er helt sikkert. Hvad mindre man som modtager synes, at det er en god værdi, så kan man jo godt vælge den til. Er det så på grund af din idé, eller hvad? Eller hvad tror du, der har gjort, at han lige synes, han skulle afreagere lidt på dig? Det ved jeg virkelig ikke, Michael. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg ville da ønske, jeg vidste det. Altså, men jeg tror bare heller ikke, jeg gider ikke at gå og... Altså, jeg kan virkelig tænke over nogle ting i 100 år, så jeg ved ikke lige om... Jamen bare hvis man skulle evaluere lidt, ikke? Og se, hvad man kan gøre, så du ikke skal have det Jamen altså, mener du, at kunne jeg have gjort noget anderledes? Du var her. Gjorde jeg noget forkert?
Måske ikke, altså måske Var det er jeg lidt... grov? Var jeg... Nej, tværtimod. Men der er bare, altså det er spørgsmålet om, altså måden du måske lød på. Altså måske lidt svært at tage alvorligt. Altså i hvert fald nogle steder, synes jeg, at den samtale der. Så min stemme er svær at tage alvorligt? Altså, jamen, det ved jeg ikke, Fie, altså, men nu har du jo... Ja, så skal du lige forklare noget. Men det er jo mere, at det kunne måske godt lyde sådan lidt lillepide. Synes du, jeg lyder som en lille pige? Men altså nogle gange måske på telefon eller sådan her, kunne det måske godt få lidt. Det ved jeg ikke. Det er en tanke. Du kan overveje, om det er noget, du skal kigge på. Det er bare mere, hvis vi skulle prøve at fejlsøge lidt. Du er ikke fucking sød. Jamen, jeg ved ikke. Jeg tror bare, du kommer til at møde mange af sådan nogle typer. Hvorfor? Fordi at jeg har en stemme, der ikke er til at holde ud øre på, eller hvad? Jamen, det synes jeg jo ikke. Men det gør du jo, fordi ellers ville du ikke sige det. Så sig, hvad du mener. Jeg synes bare, den skiller sig ud. Jeg gider ikke at sidde her med dig lige nu og høre på det ene stykke lort efter det andet, og så du ikke står ved, hvad det er, du siger. Hvis du siger til mig, at du ikke kan holde ud og høre på min stemme, så fint. Fint. Så kan det være, at vi bare ikke kan holde ud at være i rum sammen. Du har skrevet på kartoflen, ja. Men værdien af dit arbejde versus værdien af det, jeg har gjort i dag. Hvad tror du, der har mest værdi for en seer? Jeg ved i hvert fald, at markedet, som skal modtage den her, får meget mere værdi for mit arbejde end for dit i dag. Jamen, så giv mig den. Så kører jeg ned med den. Ja. Så må vi starte bilen på samme tid og køre lige forbi Brugsen, og I så fortsætter hen til der, hvor I skal hen. Og jeg kører bare her tilbage. Jamen, det er da nok, at jeg alligevel skal forbi, men jeg synes også, det er et spørgsmål om principper, det her. At vi ligesom løfter i flok her. Det er jo super godt for miljøet også, at vi begge to skal til at køre derned nu. Den har jeg så ikke lige. Vi har jo selvfølgelig også vi er meget miljøbevidste i vores virksomhed. Så derfor er mit modbud, at du kommer med i bilen og afleverer pakken, og så går hjem. Det synes jeg, det er mærkeligt noget at sidde og fyre af. Og det viser mig faktisk, hvor lang vej du har endnu. Jeg tror også, klokken er ved mange. Vi kan også kalde det en dag. De fleste holder også fri her efter 2:30. Vi skriver faktisk til kunderne. 1 dag til produktion. Ja. 1 dag til forsendelse. Ja. Så vi har faktisk hele dagen i morgen 2 også. til 4 dage til, at den er fra. Altså, vi har faktisk god tid. I kan jo altid give dig afskylden. Hvis det ikke lige... Det plejer de skulle have på i hvert fald. Det er begyndt på noget nyt. Og det er din usikkerhed, den ser du alle steder og bekræfter. Og det tror jeg virkelig, du skal have noget professionel hjælp til, faktisk. Ja, du rynker på panden. Vi kan gøre sådan her. Er det ikke bare dit fotoshoot, det her? Er det for at pisse mig af, eller